Hele tiden 14,3. Og den her, den kommer lige om lidt. Ja. Den kommer lige... der. Ja. Ved du, er sent på solen. Åh oh, jo. Kan jeg godt. Det er fint. Og VHF'eren, den er der. Den sidder lige der. Yes. Og den kan udskiftes med en SP Sailor, hvis det er sådan en entusiast. Yes. Du ved godt, det er grønne. Ja. For den har jeg nemlig henne den anden måde, der bor der. Ja, okay. Perfekt. Ja, det kan jeg godt høre.